Og det er rigtig sjovt. Ja, det ligger der. Det var mega sjovt. Hej, bare. Det skal jeg prøve igen. Emma! Når den kører nedad, så er det som om, man bare falder ned. Hvor mange gange tror du, man kan få det? Mange gange. Du har fået det så mange gange. Vil du tage talt på tidspunkt? Jo. Så fik jeg det også. Nå, jeg synes, det går hurtigt. Nu er det en gammel mand, der ikke kan. Emma, hun kommer ud, så skal jeg spørge, om hun skal have en tur til. Har du det dårligt nu? Nej, hun ser ikke ud til, at hun har det dårligt. Så kan hun bare stoppe sådan der. Stop, og så falder det. Ej, jeg var ikke meget. Man skal også og vi kunne gøre det, der skulle have en eneste.